Vi fylder bussen med penge og gear. Eventyret venter os lige her. Vi kører ud, hvor vejen bliver fri, væk fra hverdagens monotoni. Så kører campingbussen på tur igen. Vi aner ikke, hvor vi ender hen. Om det er bjerget eller bølgesus, bare vi slipper berødens hus. Vi deler snacks og tanker iblandt, på tankstationer i fremmede land. Hej og velkommen. Vi er jo i den video kommet ned til TJ Camper, hvor vi skal have monteret solpaneler og dørlås og bakkamera og ja, en masse forskellige ting. Så jeg skal nok regne med, at jeg skal være her et par dage, kunne jeg forstå, på det hele eller 3. Men endnu en gang velkommen, og vi går lidt rundt og kigger her, hvor vi skal have monteret de der solpaneler. Plus jeg skal have noget lås på dørene, og jeg skal have lavet bakkamera, og jeg skal have lavet mange ting, men det gennemgår vi så lige sammen med Tony, når vi engang er færdige med at få det hele lavet. Men jeg har lige fået lov at lige kigge ind. Det er et dejligt værksted, de har. Ja. Man kan i hvert fald man kan kun sige, at det er godt nok blevet en stort foretagende her til TJ Camper. Man kan få gas på herhen også med sådan en tank. Det er lidt smart. Men det kommer der i hvert fald til at tage nogle dage. Jeg går lige lidt på i stedet for. Jeg er så upersonligt god at snakke bagved. Men det kommer i hvert fald til at tage nogle dage, inden Bølle og vi kommer videre herfra, fordi at nu skal der solceller på taget, ikke? Og de skulle størken og tørre, og jeg skulle give dig alt det der. Så det bliver der i hvert fald. Der kommer der til at gå et stykke tid, inden vi kommer herfra. Men det er også meget hyggeligt. Jeg sover lige ude på den anden side af hegnet der. Sådan ikke, i stedet for at blive lukket inde, så vil jeg hellere lige holde ude på den der. Der er en parkeringsplads lige ude her, så der holder os ude for natten. Men vi går rundt og filmer lidt. Vi skal også lige ind og se de der fine nye biler, han har stående. Ham og Tony og Mille derinde, de har nogle rigtig flotte nye. Så går vi lige ind og kigger lidt af det også. Det må vi sige, den er altså lidt sej, den der. Hold op. Det er en Fuse-trukken. Hold da kæft, den er sej. Ja, ikke nok. Ja. Og lige ser noget hjul der på. Altså, Bølle, han skulle selvfølgelig også lige med på kamera. Han er også Fuse-trukken. Ikke Bølle? Jo. Så. Men står I lige og skal have en autocamper, så er der i hvert fald rigeligt at kigge på hernede. Bare brugt det. Efter mange. Ja. Står helt fine nye. Hold op, der er mange. Ja. Men så er det jo, vi skal op med den store på. Og sådan en har jeg ikke. Så hold op i fine. Ej, det er flot. Hold op, det er flot. Det er da helt vildt. Det gør noget fint. Hvad koster sådan en som den der? 1,74. Ja, det var ikke så voldsomt af det. Alligevel for sådan en stor bil. Den er godt nok fin. Og så det, jeg tror, det er den, der er vinterisoleret. Der står også, det er made for the Nordic. Ja, altså, den er lavet til det nordiske område, altså heroppe omkring. Så, ja. Prøv lige at se, så flot den er. Hold da kæft. Klargøringsmanden, han er lige gået, og den er godt nok
Fisan er fin. Ja. Ja, der er også, prøv lige at se de dæk der, sådan noget. Ja, der er med sej. Ja, den går nok. Den går nok. Men der kan jeg se, der er også alkovemodeller hernede. Jeg synes ikke, der er ret mange af ellers. Så der må jo ikke være så mange købere til alkovemodeller. Men det er jo selvfølgelig også, fordi det er til børnefamilier. Prøv at se ham der. Han gider simpelthen ikke. Han gider ikke. Det er simpelthen træls det her, synes han. Ja. Han vil hellere have lagt ind i autocamperen nu. Og peven og tikke om at komme ud. Nu har han kommet ud og gå. Og kan han lære det, kan han. Ja. Kan han få hans egen medicin. Så kan det være, at han kan holde munden et stykke tid, når vi er ude og køre. Ja. Jeg har lige været ved at snakke lidt med Tony om, at vi, når vi kommer lidt længere hen af, så kører vi sydpå til Spanien og filmer noget dernede fra, sammen med de andre dernede i nogle måneder. Det glæder jeg mig rigtig meget til. I stedet for at være her i kulden. Flot. Så er vi kommet ind ved TJ Camper. Ind i deres udstillingshal. Der står teknikvognen, som var med på messen dernede i Sønderjylland. Der i weekendtræffet. Ja. Bølle, han gider ikke. Han er simpelthen... Han er bare færdig. Jeg ved ikke, hvorfor han er så træt. Han gider ikke gå. Jeg må slæve ham i gang. Ja. Ja, hold da op alle biler. Hvis vi skal gå og filme i dem alle sammen, så bliver vi aldrig færdige. Så det gider vi ikke. Men jeg tror godt, man kan danse et billede om, at det er med nogle fine biler. Ja. I skal næsten lige have lov at se ham. Jeg vender lidt kameraet om. Han går i stå. Ja. Det plejer han ellers ikke. Jeg ved ikke lige, hvad han har gang i. Nogen mand. Ja. Jeg tror simpelthen, at det er fordi, det kan også være, fordi han er lidt usikker på guld, tror jeg. Ja. Der er vores ven. Ham fra messen. Ja. Han står der. Putter sig. Ja. Den kigger jeg også. Hold op, der er mange, hva'? Så fine de er. Det er sejt med det der lys, der er på. Det er godt nok flot indeni. Det er helt vildt. Hvor er det lækre. Og så er der fjernsyn monteret deroppe. Fast. Det er fandme smart. I stedet for, at man skal til at montere beslag og op og hænge og... Nej. Ja. Det er så disken, hvor man information af det. Nu prøver vi lige at gå ind og se, hvor Mille og Tony de bor. Kontoret herinde. Der sidder så hele mandskabet herinde. Ham kender vi. Ja. Der er Mille, og det er værkføren, der sidder derovre. Så, ja. Så er vi kommet ind i selve udstyrsforretningen herinde. Hold da kæft, alt det der. Der er igen agurker og sejre. Hold da op. Ja. Prøv lige at se den der tværing der. Der står han derhen og provokerer. Hvorfor står du derovre, Klor, nu? Gider du ikke gå mere nu? Er du sur? Nå. Okay, jamen så. Skal vi gå ind og holde pause, eller hvad? Vi må ikke komme ind i bussen. Så skal vi sidde inde i fjernsynsstue. Det gider du heller ikke. Nå. Vi holder lige en kort pause, så han kan komme til at slappe af ham, bøllemanden der. Prøv lige at se bussen. Hva? Alt er skiltet. Hold da op. Den er jo helt skravret. Og se lige, hvad der kommer på køleren. Sørme.
En TJ-campermærke. Ja. Og nye nummerpladerammer. Ja. Den bluse er fin. Ja. Det er helt vildt. Der. Goddag, Bølle. Du begynder at love det, fordi du kom ind i din bus igen. Ja. Han har bare været sur. Frygtelig sur. Han vil ingenting. Og så, som I nok kan se, jeg kan ikke tænde noget lys. Men fordi der er ingen, det hele koblet fra. Men Tony han sagde, at han kunne godt forstå, at jeg ingen strøm havde. Fordi min solpanel, den var ikke andet 25 watt. Og det han så ligesom udtrykte sig med, det var, at det har kostet mere at montere beslagene, end det har kostet selve solpanelet, det har kostet. Så det er jo helt vanvittigt. Det er simpelthen så godt lavet, det der. Men nu kommer det til nu kommer der nogle ordentlige plader på tag. Og hold op, du levede op igen. Nå, Bølle han er begyndt at bevæge sig. Jeg ved ikke lige, hvad der sker nu. Nå. Men nej, du skal ikke op nu. Jeg gider ikke sidde med dig. Jeg har sat med dig hele formiddagen, fordi du ikke kunne være på gulvet. Nej, så jeg synes lige, I skulle se, hvordan du ledes af det hele. Ja, bussen den er skildret, ja. Totalt. Så det blev rigtig, rigtig godt. Og nu blev mit bakkammer lavet. Jeg kan få i. Og ja, og der bliver mange ting, der kommer en dørlås på. Så de kan ikke komme ind til mig anden om natten. Den kan slå fra. Så det bliver rigtig fedt. Men jeg filmer selvfølgelig løbende. Så også... Men nu holder vi lidt pause nu her med at filme lidt, og så filmer jeg, når jeg regner med, at det bliver sammen så meget, at jeg kan få lov at sove stadig nat, fordi jeg har jo ikke ret mange andre muligheder, end kan sove i bussen. Så det bliver spændende at se. Jeg håber, at de bliver færdige med det indtil klokken 4, eller når de skal hjem. Så... Men det var sgu ikke sjovt at skulle sove på gulvet inde på værkstedet. Men sådan det. Nå, spøj til side. Vi ses senere. Jeg vil lige have en stykke franskbrød med, inden de kommer ud, for jeg må ikke være her inde på værkstedet, så længe de er her. Det er noget med, at det er noget forsikringsspørgsmål. Så, men jeg filmer, når vi er lidt senere. Vi ses. Hej. Vi skal komme ind på kafferummet herinde. Hernede. Et dejligt stort fjernsyn og kaffemaskine og kolde vand i hjørnet. Jeg har en hund, der er gået i stampe. Der står der. Han kan ikke lide at gå på det glatte gulv. Så må han jo stå der, når han ikke vil med. Ja. Jeg prøver lige sådan, at vi kan tage lidt af, hvor meget der er ekstremt meget udvalg af alt muligt. Det er helt vildt. Frygt for, man ville blive færdig, hvis man skulle have lidt at være. Så. Hold da kæft alt det. Det går nok helt vildt, som ud der er her. Ja, der er jo ikke den ting, du ikke kan få her. Nej, det er godt nok er bare alt. Men de er gået i gang med bussen. Jeg vender lige om, så I kan se mig. Men de er gået i gang med bussen, så der blev så sat bakkameraet i der med radio. Så også sådan, jeg kan snakke i telefon, mens jeg kører. Og der kommer den der ekstra sikkerhedslås på i dag.
har sit smil. Over sletterne vi flyver let og fri. Den vestjyske luft, den gør mig lykkelig. Hjulene spinner, vinden leger. Jeg fortæller lige igen. Jeg reklamerer ikke for nogen. Jeg får ikke en krone. Det er udelukkende for at vise det. Det var Mille, der fortalte mig om det i går, og derfor viser jeg jer det her. Ikke fordi jeg får nogen ting. Men det er sådan noget biologisk noget, de har fået hjem, som Mille selv bruger i deres autocamper. Det er noget med, at der skal nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men der skal bare et lille bitte tryk ned i tanken, så er det rigeligt i toilettanken, og der er så også, man kan putte i spildevandstanken, så bliver den også fuldstændig rengjort, og der er ingen kemi i. Så det er der i hvert fald, det er smart. Endnu en gang siger jeg lige, pointerer, jeg får ingen reklamepenge. Ja, det er ren skær, fordi at det alligevel bare få til at vise. Det er den der, jeg plejer at bruge, eller har brugt. Ja. Og det var det, Mille hun sagde, den anden der, den var helt uden kemikalier. Og den koster ikke nogen basører mere. Så vil det jo være fuldstændig gak. Og den tager også al lugten og det så videre, der er i tanken. Så kan jeg jo lige så godt bruge den, i stedet for at hælde alt det kemi ud i spildevandssystemet. Ja, men det var sådan set det, jeg lige vil fortælle nu. Men I kan også se, at der er godt nok mange biler. Det er helt vildt. Og ja, jeg mødte jo Anja Robanke. Hun er lige kommet for 10 minutter siden eller sådan noget. Men jeg spurgte Anja, om hun ville med på film for at lige sige hej. Og det vil hun ikke. Hun vil gerne hun er helt ude af YouTube. Så det kunne jeg desværre ikke lokke med det. Det havde jeg lige håbet, at hun ville sige hej. Men vi ses lidt senere, fordi vi skal have Tony til at gennemgå bilen, når vi er færdige. Når de er færdige inde på værkstedet med den, så skal den jo lige gennemgås. Så Tony fortæller om, hvad der blev lavet på den og sådan nogle ting. Så det bliver lidt spændende. Vi ses lige om snart. Den her synes jeg lige, I skulle se. Den er sådan lidt speciel. Den er bare fed. Hold op, den er lækker. Den inde i. Det er helt vildt. Den er bare... Hold op, den er flot. Malibu. Det jeg også synes, der er så fedest ved den, det er... Prøv lige at se en bagende. Ja, så kan man altså godt lige blive begejstret. Prøv lige at se. Den er 2, mand. Og rykke ned. Men sikkert er en bagende. Livet starter nu, og herinde på campingbussen på tur vi tager. Her er livet lidt mindre klar. Vi ruller ud, hvor vejen går. Friheden venter i vores spor. Et bål, der knipper, natten er mild. Vi synger højt til verden står stille. En stjerne himmel uden for styr. Livet er lidt i dette eventyr. Med campingbussen på tur vi tager. Her er livet lidt mindre klar. Vi ruller ud hvor vejen. Ja, vi har haft besøg af Chris her i ugens løb over flere dage. Vi har lige puttet ham ind imellem, hvor vi har tid til at lave tingene. Han havde nogle strømproblemer, og jeg snakkede med ham til et træf nede i Sønderjylland. Og han fortalte mig, at han havde 2 solceller på og et stort batteri, og det har vi så kigget på. Men jeg fandt så desværre også ud af, at de her 2 solceller, de bestod af 25 watt per styk. Så det giver nok ikke ret meget strøm selv, slet ikke i den danske sommer i hvert fald. Så vi har erstattet det med 285 watt deroppe på taget nu.
Og selvfølgelig en ny regulator, så vi hvad der skulle til at få det monteret op i den rigtige rækkefølge. For det var faktisk også monteret med lidt for tynde ledninger. Og så har vi fjernet et ekstra batteri, der var i bilen. Det var mindre end det andet batteri, så det virkede heller ikke. Så nu skulle han gerne kunne klare sig. Nu har han 200 amperes batteri i, og han har de der 285 watt solceller. Og ved samme lejlighed her har vi så været ved at kigge lidt på hans bakkamera, som ikke virker, og hans radio, som ikke virkede. Men det må vi kigge lidt videre på, fordi at kameraet skal vi lige kigge på, hvad kablet er galt med, og så har vi monteret radioen derhenne. Men radioen virker, så det er ingen problem. Og så har vi selvfølgelig, som Chris også nævnte i en tidligere video, tror jeg, at han har fået et sikkerhedslås på, fordi han skal syge på, og det giver trods alt ikke så meget tryghed, synes jeg, men mange gange signalerer det lidt, at du har låst, og det giver så, at folk ikke giver prøve på at bruge ind. Så det giver i hvert fald mening, synes jeg, selvom man er tryg nok ved at være i sin egen autocamper. Så det er det, vi har lavet på den her gang, så nu håber vi, Chris kan bekræfte, at det så virker hen ad vejen, men han skal jo lige teste i den danske sommer, så det håber vi. Det har været kanon hernede fra. Bare med anbefale, kør ned på TJ Camper og få lavet jeres biler. Fantastisk service og nogle dygtige mekanikere. Ja, vi siger tak. Ja, jeg siger også tak. Det er godt. Det her, det er Jans domæne. Han sørger for at servicere alle de autocamper, der kommer ud herfra. Og jeg har fået lov at have lidt af mine sager, jeg har stående hernede. Jeg har flyttet mig lidt ind, så ja. Men tak for det, Jan. Afsted i en gammel bil. Bølle ved min side, han har sit smil. Over sletterne vi flyver. Så vil vi gerne sige tak for den her gang. For den her video hernede for TJ Camper nede i Hedensted. Jeg har været hernede nogle dage nu her og fået knævret en hel masse og fået set en hel masse på autocamper osv. Men det var pænt, at Tony han lige kunne fortælle lidt om det. Men endnu en gang, tusind tak. Giv lige videoen en like, hvis I kunne lide den, og tryk meget gerne på abonner-knappen, hvis I ikke abonnerer i forvejen. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Tusind tak for at I gik med. Vi snakkes ved. Vi ses lige pludselig igen i næste video. Hej hej.